mit navn det er Kasper Nielsen, og jeg er 11 år. Og jeg bor sammen med min storebror og min mor. Jeg kan rigtig godt lide at gå til springgymnastik og på trampolin. Og så står jeg også rigtig meget på løbehjul. Og så går jeg i 6. klasse. Jeg skal i 6. klasse til sommerferien. Og så går jeg på olympisk skole, og jeg vil gerne synge Justin Bieber Use My Heart. Away.